Altså, jeg vil ikke stoppe kriminalitet, bare fordi jeg kommer i fængsel. Fordi det hjælper ikke på, når jeg kommer ud igen. Jeg mangler stadig penge, når jeg kommer ud. Altså, jeg bliver nødt til at finde penge på en eller anden måde. Altså, det er sygt irriterende at være i fængsel, ikke? Men altså, de tager min telefon, og de tager min computer, de tager min alt muligt. De tager min kontakt til hele omverdenen, til alle mine venner derhjemme. Jeg kan ikke få lov til noget. Men samtidig så er det også afstressende fra hverdagen. Jeg kan få lov at slappe af og sådan noget. Jeg kan sove lige så længe jeg vil. Det afhænger meget af de forskellige fanger. Der er nogen, hvor det hjælper. Og der er andre, hvor de kommer lige ud i samme miljø igen, når de kommer ud af fængslet. Og så hjælper det selvfølgelig ikke. Fordi de kommer typisk tilbage igen. Fælles for dem alle sammen er, at de i hvert fald har været afskåret fra omverdenen. Og det kan være svært nogle gange at integrere sig i samfundet igen. Og være sammen med så mange mennesker.